Velkommen tilbage på vores kanal, hvor vi fortæller om køretøjer, der har skrevet historie. Før vi dykker ned i dagens hovedperson, vil vi bede jer om at abonnere på kanalen. En lille gestus for jer, men en afgørende hjælp for os til at fortsætte vores formidlingsarbejde. I dag fortæller vi om Dick Dicks Spring. For sin debut i knallertverdenen kunne dem ikke have valgt et mere stemningsfuldt navn. Dick Dick, den lille og nervøse afrikanske antilope, symbol på smidighed og acceleration, et emblem for lethed, klar til springet. Et vidunder på 2 hjul, født til at udfordre tiden med sin totaktsmotor med 3-trins gearkasse og en ramme i presset stålplade, som ligner en stålmuskel, klar til at bøje sig under hastighedens kraft. På bare 2 år blev Dick Dick-familien udvidet med hele 11 versioner. Nogle endda med en 4-taktsmotor, som om man ville give antilopen en kraft, der aldrig før var set blandt knallerter. Traditionens mekanik. Dem er et navn, der allerede i 1919 blev kendt for produktion af gear, beregnet til at dreje i motorer til biler og motorcykler. En mekanisk kunstskole, der blomstrer i Dick Dick, symbolet på den italienske passion for præcis, skarp og essentiel teknik. Dens motor er en ærlig totakter, bygget til at holde med et letmetal topstykke og en cylinder i støbejern. Et solidt valg, der fremkalder følelsen af værkstedsaroma. Firkantet som et varemærke, har den en boring og slaglængde på 4 x 39 mm, en slagvolumen på 48,98 kubikcentimeter, et kompressionsforhold på 6:1 og en effekt på 1,5 hestekræfter ved 5.200 omdrejninger. Men det virkelige spring udføres i rekordmodellen. Kompressionsforholdet springer til 10:1 og effekten når 5 hestekræfter. Et mål for en fører, der ikke frygter grænser, men som stoler på stellets kunnen, det højstyrkestål, de præcist udformede gear. Et vidunder at reducere støj og gør denne lille stålløve udødelig. Teknik og mekanisk vilje. Indsugningssystemet er 3-portstypen, kontrolleret af en fladstempelpiston med en Del Orto T412 S1-karburator, der doserer luft som åndedrættet hos en mester. I rekordversionen går man længere med en større diffuser på 17 mm, en åbning, der frigør løbets glød. Tændingen er magnetisk svinghjul, et elektrisk hjerte, der også forsyner det 6-volt-system, en stille medspiller i motorens dans. Transmissionen er et lille vidunder, primær via gear, flerkoblingskobling i oliebad og 3-trins gearkasse styret fra håndtaget på styret. En perfekt kontrol, der gør hver kurve til en kærtegn mod jorden. Pedalerne af cykeltypen er uundværlige til opstart, men de er også der som absolut pålidelighed, klar til at støtte føreren i tilfælde af nedbrud i respekt for traditionen. En ramme med et hjerte af stålplade. Rammen er en enkelt balkonstruktur i presset stålplade med motoren ophængt i sealant blocks, der dæmper vibrationerne og gør den næsten som en forlængelse af vejen. Konstruktionen er fyldt med forstærkningsribber, der minder om stålmuskler, og i midten integrerer den bageste skærm, en praktisk og genial løsning. Foran har man valgt en oscillationsforgaffel med biscotti-led i presset stål, et projekt af Giuliano Martini, en ung tekniker uddannet på Dems skole, hvor mekanikkens kunst undervises som et gammeldags håndværk. Bagtil finder man en svingarm med 2 fjedre i teleskopiske hylstre, der sikrer stabilitet og en blød køreoplevelse. Hjulene er i den klassiske størrelse 2 x 20 tommer, men bremserne fortjener særlig opmærksomhed. En centralt placeret tromlebremse med ribbede bremseplader sikrer køling selv under de varmeste og hårdeste udfordringer. Den bageste bremse aktiveres med en pedal, der trykkes med hælen, en hyldest til en gammel og velkendt enkelhed. Udviklingen til deluxe-stilen. Fra 1957 får Dick Dick Turismo-selskab af en Turismo Deluxe-version med mekanisk teleskopforgaffel og 2 beskyttende skjolde til topstykke, cylinder og karburator, en udvikling, der udvider Dick Dick-legenden. En rent italiensk saga, der allerede efter 2 år tæller 11 modeller og spænder fra totakter til en revolutionerende 4-taktsmotor. Så mens Dems knallerter finder vej til både unge og gamle entusiasters hænder, fortsætter antilopens spring, og hvert nyt modelnummer vækker den samme længsel efter fart, frihed og det unikke liv, som kun italiensk mekanik kan love. Reservedele til klassiske motorcykler.
pistons, pakninger og plejlstænger for dem, samt andre reservedele til vintage motorcykler, kan findes på thekingofpiston.com. Vi ses i næste episode.